I den her video vil jeg fortælle om Vipi, som er en tissetragt, man kan bruge, når man skal stå op og tisse. Vipi er et rigtig godt produkt til dig, som har problemer med at skulle ned og sidde på et toilet, eller hvis du er på skovtur og har problemer med at komme ned og sidde i skovbunden for at skulle tisse, at nu kan du faktisk stå op. Vipi er pakket ind i den her fine boks, hvor man kan opbevare den i, så man lige kan have den i lommen, eller man kan have den i tasken, når man er på farten. Når man åbner den, så ligger produktet indeni foldet fint sammen, så den er lige til at folde ud, og så er den klar til brug. Når du skal bruge Vipi, så står du selvfølgelig op, og så sætter du den her på underlivet, sådan at du tisser ned igennem tragten. Vipi er rigtig god til dig, som er træt af ulækre motorvejstoiletter eller de her festivalstoiletter, man ofte kommer ud for, når vi er ude i sommerlandet til koncerter, hvad det nu ellers kan være. Men det er også et rigtig godt produkt til dig, som har problemer med at komme op igen, hvis det er, at du først er kommet ned og sidder på huk i skovbunden. Vipi gør, at du kan stå op og tisse, og det er et super fint produkt, når man lige får vendet sig til at bruge det. De første gange kan det godt være svært det der med, at jeg står op, og min hjerne skal tænke, at nu skal jeg tisse, og kan jeg så det? Så et godt råd til dig, det er måske lige at prøve den først derhjemme på toilettet, inden at du skal på tur og måske få brug for den. Som kvinde kan du bruge Vipi til at stå op og tisse, når du har behov for det. Men som mand kan du også bruge en Vipi, hvis for eksempel du er penisamputeret, eller hvis du har et meget lille penis og gerne vil kunne stå op på offentlige toiletter. Så Vipi er et rigtig godt produkt til dig, som gerne vil kunne stå op og tisse, uanset hvor du er henne. Produktet fås i den lyserøde farve her, men den fås også i en fin blå farve, så man kan vælge den farve, man synes, der passer. Når du har brugt produktet, hvis du er ude i naturen, så pakker du det bare sammen og lægger det i æsken igen, og så kan du gøre den ren, når du kommer hjem. Hvis du er på et toilet, hvor du har mulighed for at gøre den ren, så kan du skylle den under rindende vand, og så hvis du vil det, så kan du hælde kogende vand over den, når det er, at du kommer hjem og kan gøre den ordentligt rent. Men det var det, jeg ville fortælle om det her produkt.